Så er vi ved indvielsen i AB Bangsbo, hvor vi har indviet de første grønne tage i Vanløse. Og det er 2,5 uger siden, de blev etableret, og de er allerede i fuld flor. Den tilbageholder ca. 30 liter vand per kvadratmeter, og fuldstændig rigtigt som Dorte hun siger det, at den optager ca. 50% af den nedbør, der falder ned nu her. Og det er jo rigtig væsentligt, når man nu snakker om drivhuseffekt, og vi får nogle vanvittige tordenskyller og noget vand, der vælter ned, ikke, og oversvømmer gader, og jeg ved ikke hvad, altså Hillerød og Greve, som har stået under vand, fordi vores kloaknet, det er jo fuldstændig rabundus. Der kan man sige, mange begge små, men disse tage her er jo faktisk med til at gøre, at den vandforsinkelse, der er nu her, det flosser jo ikke bare ud og ligesom overbelaster, som sagt, de dårlige kloakker, vi har nu her.